Det er jo den 19. november, vi skal stemme til årets kommunalvalg, og forberedelserne er godt i gang hos mange partier og lister i Hjørring Kommune. Også hos Venstre, der i dag får fornemt besøg, nemlig af formand for Venstre og Danmarks tidligere statsminister Lars Løkke Rasmussen, der aflægger Hjørring et besøg. Og jeg har ringet op til borgmesterkandidat hos Venstre i Hjørring, Henrik Jørgensen. Henrik, hvad har fået Lars Løkke til at dukke op i Hjørring i dag? Jamen, det har da, at vi skal diskutere noget erhvervspolitik i Hjørring Liberale Erhvervsforening her til et frokostmøde. Og der har vi så inviteret Lars Løkke, og han har pænt sagt ja tak, og så skal vi besøge en virksomhed, nemlig Exponet her. Så det er for at støtte op om os heroppe i valgkampen også, helt klart. Og nu siger du, der er 3 måneder til, der er vel cirka helt nøjagtigt 90 dage, 8 timer, sådan cirka der til inden valgstederne lukker, så vidt jeg har regnet ud. Så det er vel ikke for tidligt, vi kommer rigtig i gang. Og netop det her startskud for valgkampen, hvis man spørger forskellige politikere, så får man sikkert også en masse forskellige svar. Men i din optik, Henrik, der har den måske sådan været i gang i et stykke tid nu? Jeg ved ikke, om selve valgkampen har været i gang. Det har den vel nok. Altså det, jeg har arbejdet på meget tidligt, det har jo været at få gjort mit ansigt mere kendt i Hjørring Kommune. Fordi det har jo været mit handicap, at jeg har været forholdsvis ukendt i politisk sammenhæng. Og det synes jeg, vi har haft god succes med, også på en pæn og sober måde. Jeg ved selvfølgelig godt, der er nogen, der synes, at man er lidt tidligt ude, men det er man nu engang nødt til, når man er lidt bagud i kapløbet. Men nu føler jeg for omgangshøjde, så nu er vi også klar til at tage nogle rigtige debatter omkring politikken og hvad det egentlig er, vi vil med kommunen. Henrik, der er selvfølgelig stor forskel på det politiske landskab i Nordjylland kontra Christiansborg, hvor Lars Løkke i hvert fald opholder sig det meste af tiden. Hvad kan han, tror du, bruge sådan et Hjørring-besøg til, udover selvfølgelig at støtte op om dit borgmesterkandidatur? Problematikken er jo ofte, at når du sidder et centralt sted og skal lovgive omkring ting og sager, så er det jo utrolig vanskeligt at have fuldstændig fod på, hvad der foregår ude i de lokale områder. Så derfor synes jeg, det er utrolig vigtigt, at politikerne på Christiansborg, og ikke kun vores lokale folketingskandidater, men også de centrale figurer, som sidder i de besluttende organer, altså i toppen på Christiansborg, kommer ud og ser og hører fra os herude, hvad der er vores problemstillinger. Noget, der ser ganske tilforladeligt ud lovgivningsmæssigt i hovedstadsområdet, kan jo have uoverskuelige konsekvenser i lokalområderne. Hvis vi tænker på transportafgiften, hvis vi tænker på sukkerafgiften osv., hvordan det rammer de enkelte virksomheder. Og det er nu engang skattegrundlag for de medarbejdere, der arbejder i de virksomheder i kommunerne, der er alt afgørende for, hvor god velfærd vi har, og hvordan vi kan støtte op omkring skoler og de gamle i vores kommuner. Så stoppe flugten fra Hjørring Kommune, det er en af dine mantraer herop til valget, Henrik? Jeg vil ikke kalde det en flugt. Flugt, det lyder som om folk løber skrigende væk, og det er jo ikke tilfældet. De fleste er jo vældig tilfredse med at bo i Hjørring Kommune, men der er jo en årsag til, at man flytter, og dem, der flytter fra kommunen, er jo også typisk folk, der flytter til universitetsbyerne for at tage en uddannelse. Det, der er forskellen i dag, måske i forhold til tidligere, det er så, at de flytter ikke tilbage igen, fordi der er måske ikke de jobs til de kvalifikationer, man nu har tilegnet sig i kommunen. Og derfor er det utroligt vigtigt, at erhvervslivet også udvikler sig i vores kommune. Det er ikke kun i Hjørring, det er sådan, det er en trend, der er i hvert fald i hele landet, at man flytter ind til universitetsbyerne. Henrik, den her kendiseffekt, som nogle af de her landspolitikere kan kaste af glans over lokale kampagner, det er ikke alle partier, der vil benytte sig af den. Hjørrings nuværende borgmester Arne Boelt har været ude at sige, at han behøver ikke et besøg af Helle Thorning, men du vil godt bruge Lars Løkke til noget. Bruge, det lyder som om man misbruger, og det er jo ikke det, vi gør. Lars Løkke og jeg er jo i det samme parti, kan man sige, og har de samme grundholdninger og værdier til tingene. Og han er formand i vores parti, og vi har valgt ham på helt demokratisk vis. Hvis ikke jeg var tilfreds med min formand i partiet, så kunne jeg jo lade være med at stemme på ham, der hvor nu vælger formanden. Men selvfølgelig vil jeg da benytte mig af den mulighed, det er, at vi har nogle gode indflydelsesrige politikere på Christiansborg. Og vi skal jo tænke på, at Lars Løkke har været statsminister, og han har da også en stor chance for at blive det igen på et eller andet tidspunkt. Så jeg synes, det er vigtigt, at man har en tæt dialog med sin ligesindede i Folketinget, og så sandelig også med andre partier i Folketinget. Om man vil have besøg af den ene eller den anden, er jo temperamentsspørgsmål, og hvad Arne Boelt vil, det må han jo afgøre. Det er helt klart, det er vigtigt, at man har en tæt dialog med politikerne på Christiansborg, uanset partifarve. For hvad der end man kan sige om enkeltpersoner, så er det den lovgivning, der bliver vedtaget på Christiansborg, som udmønter sig i de vilkår og rammevilkår, som kommunerne har at arbejde efter.
Og når vi hører så meget om Venstres udgiftsstop i øjeblikket, så er det jo fordi, vi mener, at vi skal have begrænset udgifterne i kommunerne. Og når vi så hører fra oppositionen, at det kan slet ikke gå, og det bliver ikke til at gennemføre osv., så kan vi jo bare konstatere, at det er den virkelighed, kommunerne faktisk har levet i den sidste tid. Under den socialdemokratiske regering har der været reelt udgiftsstop, fordi der har ikke været vækst i kommunerne. Det er der jo ikke så mange, der har pivet så meget over. Så jeg tror, som det er vigtigt, at vi får påvirket vores landspolitikere, også til at lægge nogle rammer, der gør det muligt for os at drive nogle gode kommuner herude. Så jeg er utrolig glad for, at Lars Løkke Rasmussen vil bruge en dag i Hjørring Kommune. Og det sagde så Venstres borgmesterkandidat i Hjørring Kommune, Henrik Jørgensen. Tusind tak for kommentaren, Henrik, og have en rigtig god dag. Velbekomme.